Hej, så bliver det søndag eftermiddag. Tid til den vanlige løbetur hen på søndagen. Og en af grunden til, at vi flyttede til Middelfart for knap 3 år siden, for vi er faktisk tilflyttet fra Vejle, det er blandt andet den her utrolig smukke udsigt, som jo simpelthen ikke findes ret mange steder i Danmark. Hvor kan man tage en løbetur ned omkring skoven, ned omkring vandet, og så stadigvæk have en god frisk natur omkring en. Det er grunden til, at vi flytter til. Det er også grunden til, at jeg stiller op til byrådet med et fokuspunkt, der hedder byudvikling. Jeg synes, at der er lidt for mange kønsløse rækkehuse og boligblokke, der bliver bygget i øjeblikket i Middelfart. Det vil jeg gerne gøre noget ved. Jeg synes, Middelfart er en perle. Det er grunden til, som sagt, at vi flytter til. Det skal bevares grønne åndehuller ind i byen, og også noget af det smukke natur, vi har omkring, og de smukke gamle huse skal også bevares. Så hvis du vil have en byudvikling, der sker i pagt med det smukke hvide Middelfart fremadrettet, så stem på mig personligt den 18. november. Og indtil da, så må jeg have en god løbetur. Vi ses. Hej!